Nå, men æ, velkommen tilbage til rejsen. Æ, jeg har været væk i to måneder, tror jeg, det er. Den gode nyhed er, at æ, vi skal lave det til slut 21, så vi har lige lukket æ, lidt flere sæsoner af, af jeres yndlingspodcast. Æ, jeg har lige været i Uganda i 20 dage ø, og lavet noget ved gør arbejde. gøre noget og det var helt ja, Jeg var der, hvor de skød musikvideoen til på med French Montana og, og Sway Wow. Det var i slum af slum af slum. Okay. Altså hvor folk ikke har elektricitet, de har ikke mad, de har, der har tis og plastik og alt muligt alle steder, og børnene flokkes bare og siger Muzungu, Muzungu, hvid mand, hvor <laughs> der kommer gående der, og det var sgu vildt. Så der er nogle mennesker, der, der rejser og laver frivillig arbejde, når der er en pandemi, og så er der andre, der rejser til Dubai og soler sig. Så kan man selv vælge hvem man, man gerne vil støtte <laughs> Og hvem man ikke vil støtte øhm, Og i dag øh, Starter vi sæsonen ud med Med Jeg vil sige En af de smukkeste og reneste stemmer Der er kommet ud af Danmark nogensinde Og vi har alligevel haft rigtig mange dygtige artister I det her land øh, En af de mest unikke også Og øh, frisk ud af en Drake sample På et af de bedste Drake jeg har hørt i lang tid fra ham så der hjalp du ham rimelig godt, Coco. Velkommen til. Tusind tak. Det er jo dig, man hører igennem hele tracket. <laughs> ja. Og det er en akustisk version. Øh, ja. Det er det er en live, live, udgave. Ja, en live, live udgave. Ja, det er fra en videooptagelse faktisk. Ja, det er ret vildt, men det vil jeg faktisk rigtig gerne tale med dig om lidt senere. Øh, tak fordi vi, eller jeg er blevet inviteret ind i dit studie. Meget stille og roligt, hyggeligt studie, hvor du kan følge dig hjemme, kan jeg mærke. <laughs> ja, altså jeg har ikke rigtig fået færdig indrettet mig. Men ja, det, er, det her arbejder, det her jeg har skrevet mange af sangene, lavet alle vokalerne, så jeg, jeg føler mig ret godt hjemme Det, her. det er også et hyggeligt sted, jeg kan virkelig godt sådan mærke, at det er hyggen. Ja. Men jeg kan også godt mærke, at det er et produktivt sted. Kan du det? Ja. Jeg tænker, sådan en person som dig, som ikke har lavet et album i hvert otte år eller sådan noget, har brug det os bare ja. sige <laughs> Du har måske brug for en eller anden form for sådan et sted, hvor jeg læste også i det interview, du sagde, sådan, jeg vil bare ønske, at jeg kunne stå op 9 til 5 og bare arbejde på musik som et arbejde. Ja, har jeg uh, sagt det? Ja. Nå, men det er lykkedes nu. Er det det? Ja, det, er. det er det. jeg faktisk ville høre dig om. Ja. Jamen, det er det. Efter at jeg fik det her sted faktisk, så øhm, jeg havde ikke haft det sted før, hvor jeg gik, så det var meget sådan at være hjemme eller lege i studier. Mm. Og efter at jeg fik det her, så... Så fik jeg færdiggjort pladen på et halvt år. Så... Wow. Så jeg var ikke helt forkert med, at jeg synes, det virkede som et ret produktivt studie. Nej, men det er, også, det er også derfor, jeg måske ikke har indrettet mig rigtig færdigt endnu, fordi jeg kommer og bare og arbejder. Okay. Og så går jeg, når jeg er træt. Så jeg har ikke lige sådan fået nusset helt færdigt. Det kan sige, der er sådan mm -hmm. lidt tomt på nogle af væggene. Og sådan. Okay. Hvad, øh, hvad laver man så i så mange år? Når du det er... siger, det kun tog et halvt år ja. at lave øh, musikken. Mm, det er, ja, er et godt Ja, jeg tror, for mig har det været lidt forskelligt, hvad jeg de år. Jeg tror, de første år, altså det er meget sådan noget, der er meget tanke. Jeg tænker enormt meget. Jeg tror, jeg tænker, altså nogen vil kalde det sådan at overtænke. Mm -hmm. Og jeg læser rigtig meget om hvad folk, der skriver om at overtænke. Men, men jeg ved det ikke, jeg er også glad for at have så meget tankeproces på den anden måde. Men det er jo meget sådan, jeg tænker meget fremad, og sådan, hvad, hvad er det, jeg gerne hvad jeg gerne vil og bekymre mig. Og det kommer så bekymringen bagefter. men øhm, jeg har brugt fucking meget tid på at finde ud af, hvordan den nye musik skulle lyde, og hvordan man laver det. Og så har jeg, så har jeg været igennem nogle forhold, som der har drænet mig fra energi. Og så er jeg kommet ud af de forhold. Og så er jeg flyttet fra USA til Danmark. Øh, altså, som livet bare, nu er livet. Altså, der er jo også en masse, jeg bruger rigtig meget tid på at tænke over musikken, men der er jo også en masse andre ting, der også skal virke i ens private liv, øh, man skal have styr på. Men jeg er virkelig chokeret nogle gange over, at jeg tænker, hvad fanden har jeg lavet i syv år? Altså jeg ved det virkelig ikke. Også især før jeg havde et studie, fordi når man har et studie, så er det som om, at man ligesom går på arbejde, og man kan hver dag tage en lille bid og altså sige, nu har jeg lavet det her. Men da jeg ikke havde et studie, så tænker jeg, sådan, gik jeg bare rundt og drak kaffe eller noget? Det følte jeg ikke, jeg gjorde. Jeg følte, jeg havde travlt. Men jeg havde nok meget travlt op i hovedet, ikke? <laughs> okay, okay. Måske <laughs> yeah. har jeg bare gået rundt som sådan en i glas, bare sådan og stresset over ting. 100. for Men du er virkelig glad? Jamen, det er jeg også. Jeg er lidt træt. Men også spændt også på en lidt eller træt, anden måde. Jeg er lidt træt og glad. Men det træt er og også... glad? Jeg ved ikke, om du med mere træt end mig. Jeg har så en time, <laughs> fordi jeg bare har siddet og glædet mig så meget. Og siddet og researchet og læst og set ting og hørt musik og du har gået op i, ligesom glædet mig rigtig meget, fordi det er lang tid siden, vi snakkede første gang med dine yeah. din folk om, at vi skulle lave noget. Yeah. Og nu, nu er vi her endelig, så du ved, jeg, lige pludselig gik jeg i gang, og så sov jeg søs klokken 7 og stod op klokken 8. så hvis mine øjne, de sagde, du sagde, at jeg havde glas øjne. Glasserne, det er det når man de skinner lidt, når man er træt. Ja, det gør det i hvert fald. nu kan jeg så lidt træt og lidt af hver, hvad hedder det? Vi skal jo igennem en ret lang samtale, Äh, formater ligesom rejsen, hvor vi starter lidt for starter og bevæger os lidt henad Jeg tror at første gang jeg hører om dig eller ser dig, det er på YouTube med en video der hedder herfra hvor vi står. Mm. 2010 eller sådan noget. Ja, yeah. det passer meget godt. Og der var sådan wow, fuck er det her for noget. Det var sådan, det var soulful, det var helt ind til hjertet. Og jeg tror faktisk det er før det er det. Det er før, jeg starter med at arbejde med musik. Jeg lavede jo i 2011, tror jeg, der var en musikblog, hvor vi skrev det. om rapmusik og du ved, sneaks og alt muligt. Og, sådan noget. og så begyndte vi bare at interviewe folk. Så vi startede med at interviewe Fabulous, så blev det J. Cole, så blev det Whiskey Leaf, så blev det Dit, så blev det Dat. Så blev det nogle andre artister, som du også kender, som vi snakke om bagefter. Øh, og der kan jeg bare huske at være sådan lidt... Er det dansk? Ja, det var dansk jo, og sådan, hvad, hvad sker der først, kunne jeg ikke forstå, at det hvad dansk, du sang, fordi det var din toneleje, den måde, du lagde tingene på, var sådan helt vildt, det var sådan, wow. Og jeg var sådan virkelig sådan, okay, det der, det er det sygeste. Så det er der første gang, jeg stifter bekendtskab med dig. Og, øh, og så derfra, du er jo ikke en, der udgiver musik hver en single hver måned og sådan noget, så der har været meget sådan, hvor man er sådan lidt, hvor du hen, hvor du ikke er og sådan Og mm. så popper du nogle gange bare lige op, og så man er man sådan, what the fuck? Yeah. Øhm, men du har jo, du har jo gået, øh, hvis vi tager den tilbage, du har gået på skoler, produktionsskoler, efterskoler, det fri gymnasium, og sådan noget. <laughs> ja. Du har gået sådan ret øh, ja, yeah, du var steder. bedre. produktionsskole, den plejer jeg faktisk ikke at have med. <laughs> Nej, men jeg synes, det er interessant, men jeg har ikke nogen uddannelse, for Nej. eksempel. Er det en har, uddannelse? Kan man kalde det her en Nej, uddannelse? Nej, men altså forstå ja, mig ret. Ja. Altså, sådan, jeg har to virksomheder, jeg har, jeg har ja. været også tilstændig i 10 år snart. Så det er bare det der med, at jeg synes bare, mange gange, nu griner du også, når du siger produktionsskole, jeg synes, det er ærgerligt, at vi nogle gange kigger på nogle af de der ting, jeg har også gået på sådan noget HG i og sådan noget, og så griner jeg måske selv og fik 0-3 i værksætteri og sådan <laughs> noget. Sådan noget ikke? Men det, var, det er gang jo, man. Du, yeah. Jeg kan bare godt lide, når jeg, når jeg skal snakke med en person, så prøver jeg at finde ud af sådan lidt, hvad er det, den her person står for? Hvad er det for en tur, de har været igennem? Ja. Yeah. Og så synes jeg, det var fedt med produktionsskole, for det er sådan en ting, jeg synes, der er fedt, der findes. Yeah. Fordi det er ikke alle mennesker, der passer ind i en almindelig skole eller whatever? det var. Nej, overhovedet ikke. Så hvad var det for en tid der? Jamen altså, jeg tror, jeg havde gået på en rimelig fri skole, den er blandt skolen mm. øh, hvor man ikke fik karakterer og sådan noget. Og så, det. Øh, ja. Hørte du det, Saxel? <laughs> ah, Nå, no, så sorry, jeg afbryder det, er, fordi vi har snakket meget om min podcast, om, om det er overhovedet godt at få karakterer. Jamen, det var, mine forældre har været rimelig nice i forhold til at sætte mig på en skole, hvor de synes, at det var, at det ikke var så væsentligt. Og til dem, den er sådan ret elitær, den her skole, så jeg kan ikke sidde og snakke om den. Men det, der ligesom Baden-Dotter-Skolen er kendt for, det var, at det var en af de første skoler i Danmark, som der satte fokus på mere kreative ting, end, end det der med at blive målt på karaktering. Så de ændrede ligesom rammerne for nogle ting. Og så, øh, så, kom jeg så, da jeg var færdig med Bandøtte så havde jeg sådan en idé om, at jeg skulle gå på sådan, jeg var rigtig amerikan, altså jeg var totalt sådan elsket alt med USA, ikke? Så jeg drømte om at komme på sådan noget high school, altså bare sådan noget 90-210, noget bare sådan, da, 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 da. <laughs> bare sådan alt det, der det drømte jeg om. Og så kom jeg så ud på ø, gymnasiet <coughs> og, og fandt ud af, hvad en normal skole, hvor det bare er sådan noget... Altså, der var ikke noget, hvad hedder det, frihed. Der var ikke noget... ikke øhm, frihed, men der var ikke noget... Eleverne havde ikke nogen indflydelse. Okay. Øh, så jeg var bare sådan... Jeg var i lidt i chok. med altså sådan... Det der med, at folk ikke snakkede i timerne og sådan... Så jeg blev rimelig skræmt, så jeg, jeg gik, jeg kom på metropolitanske skolen først, ja. øh, hvor jeg synes at undervisningen som han var for lam, eller sådan. <laughs> og, så, øh, og så kom jeg på tre andre, så kom jeg på faldgåne for at teste, og det var endnu vær, og så kom jeg på hvad fanden var den sidste, men så fandt jeg så ud af, at det frigymnase øh, der havde de ligesom det var lidt mere sådan politisk i deres undervisningsform, mm. og der var mere sådan elevstyret, okay. øh, demokratisk skolegang. Og så fandt jeg ud af, at der var jeg gerne gå. Men der var ikke plads, så derfor så kom, kom jeg så på produktionsskole. Æ, imens jeg ventede på, at jeg kunne få plads der. Lavede du så musik der på den skole? Nej, ikke på nogle af de skoler. jeg, på, jeg gik selvfølgelig på, havde musik på i gymnasiet, Ja, uh, okay. Vildt nok. Så nu siger jeg, at det er whack, og det her det er whack, og det her det var måske lidt mere for, dig. Hvad er det for nogle ting, som der ikke tiltalte dig? Hvad for nogle tiltalte der så? Du har men jeg tror, lidt om det, men... Ja, men... jeg tror, jeg er ikke glad for sådan autoriteter for autoritetens skyld. Altså det der med, at der... Altså det der med det styringsform, hvor det ligesom at man skal have respekt for en lærer, bare fordi det er en lærer. Altså så, for skulle mig... Du ikke, så skulle du ikke komme til Serbien i hvert fald. <laughs> <Nej. laughs> hvor mine forældre er fra. Ja. Nej, er er det var sjovt. <laughs> ja, ja, men jamen, jeg tror, jeg har det sådan lidt, at, at det er noget, man ligesom skal... Det er, respekt, det er noget, man skal vinde sig på en eller anden måde, fordi man har gjort mm. sig fortjent til det. Ja. Og jeg synes, det der med sådan der var noget styringsform i det, som jeg fandt ud af, der ikke rigtig passer til mig. Er du en rebel? Øh, jeg vil ikke sige en rebel. Jeg er bare sådan meget retfærdigheds... Det ved jeg ikke, hvordan man kalder det. Retfærdighedskæmperen. <laughs> Nej, men jeg, men jeg, <laughs> sådan, jeg, ved det ikke. Jeg tror, jeg synes, men det er også sådan noget klart, når man kun har oplevet en form for, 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 undervisning. Eller sådan, ikke? Er det sådan en trigger point, hvis, hvor du bliver mest sur, hvis du føler at du er uretfærdigt behandlet? Det er i hvert fald meget ja, problematisk. Ja. Hvis jeg ikke føler mig forstået, tror jeg. Ja. Så jeg ked af det. Det samme her. For oh, yeah. den der boom. Det er en af mine tre trigger points. Ja. Som, øh, hvad hedder det? Hvis jeg siger, ain't no sunshine, hvad siger du så? Øh, when it's gone? Ja. Yeah. Så Bill Walter, eller Bill, Bill, Winter, Winters hedder han. Bill Withers, ja. Klassiker. Ja. Det er noget med, at du sang, han sang i, ja, i, på et tidspunkt. Hvor var det nu han? Jamen, det var da, jeg gik i folkeskole. Var det første gang, du sådan rigtig stillede op for en folk og sang? Ja, vi havde sådan noget, der hed øhm, musikfælles -team, ja. Hvor at, at man kunne optræde, man havde ligesom sådan nogle musikfag med samspil. Og, øh, og så... tror jeg, at jeg havde, vi delte, det var meget sådan demokratisk, eller sådan, alle skulle have lov til at synge, selv også dem, der ikke kunne synge. Så hvis man gerne ville synge et vers, så fik man, så skulle man dele en sang op, du ved, i 8, ikke? Så alle piger fik lov at synge to linjer. Okay. Men så havde jeg så den her sang, der havde så et vers. Og jeg kunne mærke, det var første gang, jeg mærkede den der energi. for det var sådan, så var der en scene, og du ved, alle de der tredjeklasser, der sidder med en bas. Oh, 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 og, mm. og så havde jeg så et, et vers i den, hvor jeg kunne mærke, der, det var første gang, jeg mærkede den der energi, der kan komme ind, når man optræder. Mm. Hvor der ligesom er sådan lidt en form for interaktion med publikum, ikke? Hvor der sker et eller andet sådan... Og så og jeg, kunne, jeg følte den energi sådan, wow, der var et kick her. Og så, øhm, ja, det var ret vildt. Det var min første sådan solooptræden, hvor jeg kunne hvor jeg felt the energy. Og det var noget med, at du fik vildt meget ro og sådan noget. Ja, så var der nogle rigtig søde lærere og elever. <laughs> var du meget generet som barn? Ikke, jeg tror både over, jeg tror, jeg er meget sådan split personlighed. Mm -hmm. Jeg er på den ene side meget generet, og så er jeg enormt udadvendt. Så det vil sige, jeg tror, at mange kan blive sådan meget sådan, når jeg siger ah, den er ikke, den kører vi ikke. Ja, ja. Øhm, men, men, øh, men sådan tror jeg, at det er meget normalt, folk er måske. Altså sådan, det kommer ja, op det op på, hvilken en, op, op, en op, konstellation, hvor man ja, er henne. Ja, hvilken miljø man er ja. i. Vildt nok, står bare der og fyrer den af. Altså, var, var det, kunne, du, kunne du huske den tid? Sådan, var det der, du følte, okay, shit, men det er måske måske det, jeg skal lave? Jamen, det var jeg ikke i tvivl om. Ja. Altså sådan, fordi jeg tror, at man er barn, så man er man jo også ret naiv. I hvert fald, hvis man ens forældre har tilladt, at man kan være naiv og ikke har stillet. Jeg tror, jeg har været ret heldig, at jeg ikke har haft nogen forældre, som der har taget, der ikke er akademikere eller har en idé om, at jeg skulle læse. Mine forældre er begge to sådan... Øh, min far er pæd uddannet pædagog, og min mor hun har uddannet faglægger. Altså, så det er sådan... Det er ret chilleren, så der har ikke været noget forventningspres om, at jeg skulle sådan, du ved, at blive læge eller et eller andet. Ikke? Yeah, no. Så derfor har jeg fået lov til at drømme, og bare altid ønske mig at blive sangeren. Det er nice. Øh, det var fordi, når du sidder og siger det, så jeg tænker jeg over bare mig selv, det var, fordi jeg har jo heller ikke fået nogen begrænsning overhovedet i mit liv. Altså mm. Hvilket også har gjort, at mine forældre har aldrig sagt, hvad så? Hvad skal der ske? Du ved. <laughs> Nej. Og så altså, det var jo gjort sådan, at jeg endte med at lave det, jeg egentlig gerne vil. Ja. Yeah. Øh, hvilket bare sætter mig tilbage til, at når man selv får børn, jeg er jo sådan en kontrolfreak og sådan noget, så det er bare sådan et, fuck man, det bliver jo farligt at, at være for meget sådan. For så kan det jo være, at de kommer til at leve et liv, som de ikke ønsker fordi man ja. var for, du... Jeg tror i hvert fald, at mange lider under, at hvis der har været en forventning til, at det skal blive noget bestemt, mm. så tror jeg, at det er svært at, at smide det fra sig. Fordi jeg tror, at man på en eller anden måde gerne vil leve op til ens forældres forventninger af en. Mm. Det tror jeg kan være ret hårdt, altså sådan... Lige meget, hvor meget man prøver sådan at sige, at de gerne vil gå en anden vej, så ligger det nok i baghovedet, hvis ens far altid har drømt om, at man skal mm -hmm. blive et eller andet. Er det er det ligesom med mig selv, er det også et trigger point på dig, når folk forventer noget af dig? Når der er forventninger til dig? Kan det ikke være pres mm -hmm. for dig, hvis der, du har et forhold, hvor der er forventninger til dig, eller hvis du har et eller andet, andet med forventninger? Men det du jo med det ord. Ja, det ved jeg. Ikke, det kommer an på hvordan, fordi på den måde er det også rart, Det er jo også en kærlighedserklæring, når nogen forventer noget af en. Ja. Altså det betyder jo, at de gerne vil have. Øh, ja, de gerne vil have noget fra dig eller de eller de tror at du kan levere. Mm. Øh, så på den måde kan det være en god ting, men det kan jo føles ret meget som et pres. Altså sådan, hvis man føler at ja, man ikke kan leve til det. Ja, også du fra barnets ben også ikke at få særlig overdrevet meget med forventninger i livet. Altså ja. sådan, du ved... Men for eksempel mener jeg, det er jo rart, at man forventer, at ens børn kan vaske op, for eksempel. Ja. Okay? Altså, det er jo en god ting, synes jeg. Det har jeg, sgu ikke lært. <laughs> Nej. <laughs> men det mener jeg bare, det er jo rart at sige, for jeg tror, at du er i stand til, med de evner, du har, hvor ja. du godt kunne tage en opvask en gang imellem. Ja. Men det er jo også at sige, at bygge en selvtillid op og sige, det tror jeg godt, du kan. Ja. Og Hvor hvis man hele tiden tænker, ej, det kan du ikke. Men jeg tænker bare sådan, du ved, når man lige har været, så jeg kører lidt på det, men det, mm. er det der med, at der er taget syv år at lave et album, ikke? så kan det godt være, at du har nogle ting med det her med forventninger. Så jeg tror måske mere forventninger til dig selv, kan det ja. være. Ja, men i forhold til mit arbejde, tror jeg, at forventninger er noget andet. Ja. Altså, jeg mener, sådan generelt forventninger er lidt blandet. Ja. Men mit arbejde, det er jo altid noget, som der spiller ind, sådan, hvad er det folk jeg tror, de skal høre, hvad er det, jeg selv føler, jeg skal høre. Og den kommunikation, der er jo ligesom en brik, mm. der mangler. Altså, ja. fordi jeg får ikke lov til... Altså, hvis jeg havde en anden YouTube... Selvfølgelig kunne jeg godt lave en eller anden platform, hvor jeg sagde til dem, nu skal I bare vide, det er jeg i gang med, det det her. Mm. Men det gør man jo ikke på den måde for lytterne. Man ved jo ikke, hvad de får. Man ved ikke, hvad de hører. Mm. Men jeg ved ikke, hvem der hører det her podcast, for eksempel, og hvem der ikke hører det. Så alt det der mellemforklaring, mm. det er jo ligesom bare, her der er der en sang. Og nogle gange kan det være sådan, ja, så kan man være bange for lidt at skuffe, ikke? Sådan, hvis ja, ja. nogen havde siddet og troet, de skulle høre. Men så er det ja. jo dejligt, at man kan lave interviews omkring det. Ja. Hvor man kan dybere forklare jeg ja. vil gerne tale om det nye album, når vi kommer længere ind i processen. Mm -hmm. Hvad hedder det? Snak om det her med forventninger. Du, du, gik, du gik jo også solo. Øh, det, må da, det har jeg læst lidt om, men i starten var det sådan lidt, hvor oh, fanden sker der? Det var lidt underligt. Øh, og du skulle hanke op i dig selv lidt pludselig også. Men også bare det her med, at det var sgu lidt svært i starten. Du ved, men så bagefter tænkte jeg, oh, okay, det er nice nok. Du har frihed, og jeg bestemmer selv, og hele den men proces, det, er sådan, du <tøk> det der er med det, altså når man laver musik, og med ret mange andre ting også, tænker jeg, men det der med, at der er jo ikke er noget... Øh, der er jo ikke nogen uddannelse, der er ikke noget rigtig forkert, der er ikke nogen, der, er ikke nogen, der, er nogen, der har lagt en vej, der siger, hej mm. hey, prøv at høre, det her kommer til at ske, og så når du er nået til femte år, så kan du tage en videre uddannelse på det er det. Og det. Mm. det er der ligesom ikke, så alting er ligesom bare, hvad du selv finder ud af hen ad vejen. Mm. Og mig og Robin, da vi startede med at arbejde sammen i Kvadron, der vidste vi jo ikke, at vi skulle til USA. Altså vi anede ikke, vi lavede bare noget musik i en kælder, øh, fordi vi fik en henvendelse fra en film, og så sådan, jeg ja, lad os lave nogle sange færdige. Så gik det godt, så kom vi til USA. Altså på den måde var det sådan, og lige pludselig sad vi i USA på et stort bladelskab med og har været igennem sindssyge oplevelser, øhm, som er jo sådan, det er jo nær nærmest en handelsuddannelse, altså på en eller anden måde, sådan inden for det fag, sådan sætter sig ind i, hvordan man arbejder med advokater og ja. management og alle de der ting, ikke? Og så da vi så valgte ikke at arbejde sammen med Øhm, så var det jo også bare sådan, hvad gør man så herfra? Der var jo ikke nogen, der pegede og sagde, her, og nu skal du så, nu er du færdig med det, skal du bare gå den vej. Mm. Så det var jo ligesom, at det var sådan helt, lige jeg havde lige fundet en struktur i sådan, okay, det her det kender jeg til, nu kører det på den her måde, de her skinner. Og så lige pludselig var der en, der sagde, Krøk! og så er det sådan, okay, men hvor skal jeg så gå hen? Og det var lidt, et, det var lidt mindfuck, eller sådan, fordi at jeg havde ingen idé om beretning. Det var ligesom, at det bare var sådan en hvad, hvad, hvor skal jeg nu altså sådan, bevæge mig mig mm. henad? Så det var det, der var rigtig svært. Altså sådan, det var ret. Og også ja. bare sådan noget med, at du har nu ved jeg selv, hvordan det er, at jeg har rigtig meget alene, men så har også i et lille hold. Det er jo heller ikke det samme at fejre ting alene, som det er at gøre det i en duo eller en gruppe. Nå, men jeg tror, at det jeg savner mest, eller kan savne stadig, det er, at når jeg arbejder sammen, og <coughs> samarbejder med en, så er der ligesom den der sparring, mm. at du hele tiden, det er ligesom at spille bold, altså ja. med en, at du kan sådan, så får du noget tilbage. Mm. Og det der med, når man gør det alene, så kan det være, at det, tager det længere tid for mig at finde ud af, hvad jeg synes om det, fordi at, at jeg ligesom skal sådan spejle det i mig selv hele tiden. Og, og der synes jeg, det var fedt at have en makker, hvor at man ligesom kunne være sådan, synes du, det her lyder fedt? Ja, jeg synes, det her lyder ja. fedt. Hvem, hvem bruger du så som sparringspartner nu? Jamen, Eller nu er det, i den proces? Jamen, det er det, som jeg har så brugt rigtig lang tid på at finde ud af, hvordan skal jeg spare med folk, uden ja. at de skal have lige så stor andel i mit projekt som en makker? For jeg havde ikke lyst til at lave et nyt band. Ja og jeg havde heller ikke lyst til sådan at at finde en eller anden jeg, jeg jeg prøvede at finde en producer der kunne ligesom hjælpe mig men jeg havde men det skulle ligesom være på en ny måde men øhm, så, så du lærte havde, bare dig selv at producere jo ja til nu ting men jeg har også lavet fem af sangene på min nye plader sammen med August som August Rosenbaum som har spillet rigtig meget med mig live okay. jeg har kendt ham i sådan altså 15 år tror jeg ja. siden gymnasietiden og han har turneret med mig i USA og vi kender hinanden rigtig godt. Så ham har jeg sparet en del med. Og så er jeg bare begyndt at spare på en, altså jeg på en anden måde, bruge det på en anden måde. Altså sådan... Man kræver det ikke også, at have rigtig højt sådan selvværd og selvtillid, at, at lige pludselig bare stå på egen ben og bestemme sin egen vej? Øh, jo, men jeg tror for mig, er det mere været en nødvendighed. Altså jeg havde ikke lyst til at gå i stå fuldstændig. Altså jeg havde mm. ikke lyst til at droppe og være... Altså så, i stedet for på en eller anden måde at vente på, at jeg kunne blive sådan reddet, eller så bliver man jo nødt til at finde ud af at ordne det selv. Har du nogen på noget tidspunkt tænkt sådan lidt, ikke fordi du normalt spørger ikke om sådan nogle økonomiske spørgsmål og sådan noget, fordi det er sådan lidt, du rager det egentlig meget, men du er lige præsent, men det her, når der er gået så mange år, har du nogensinde tænkt sådan lidt, oh shit, men altså sådan, hvordan kan du egentlig holde det økonomisk i gang? Fordi nu ved jeg for eksempel, at der er nogle ting, du har sagt nej til kontrakter og lidt at være og alt det her, og gå lidt mere selvstændigt, og der er så mange Uh, der er så mange ting, ikke? But, har, det ikke nogen gang, har, du, har du nogensinde altså, haft det sådan, oh, okay, shit. Ja, ja, men det er man jo vant til. Altså sådan, lige fra jeg startede med at lave musik, så laver man, det er også det, der har været sjovt med det corona faktisk, ja. det er, at folk har været sådan helt, åh oh, nej, hvad med økonomi og hjælpepakker med virksomheder? For mig er det sådan, det er ikke noget nyt. Eller sådan. Ja. Jeg er jo vant til, at man aldrig ved, hvor meget jeg tjener penge i klatter. Det ja, har jeg altid ja. gjort. Projektbaseret, ja. Ja, det er projektbaseret. Og for mig er det sådan, selvfølgelig tænker jeg da også over nogle gange sådan, okay, hvordan fanden har jeg tænkt mig at leve af det her? Hvordan har jeg tænkt mig, altså lige nu bor jeg til leje, du ved, jeg har ikke kommet ind på andelsmarkedet. Jeg, har ikke, altså jeg føler bare ikke, at jeg har nogen penge. Altså sådan, jeg har ikke nok penge i hvert fald. Mm. Jeg ser andre på min alder, der ligesom bor i kæmpe villaer, jeg ved ikke, hvad der sker. Yeah. Altså sådan, jeg har det sådan, jeg kan ikke engang købe en andelsbolig. Yeah. Men og nu, nu kender jo, du Drake, så du kan bare låne nærmest der. Det er det. Yeah. <laughs> <laughs> så nu er... <laughs> <Nej>. <laughs> jeg, ved, <min> <laughs> jeg, er for ja. Nå, nej, men det er jo sådan, men det er jo også en del af det, når jeg har valgt at vil lave musik også, som der ikke er så kommerciel. Ja. Og det er der er jo et mindre publikum til, alligevel der er mindre penge i det. Ja, ja. Og det er jo bare sådan, det er jo det, man må gøre op med sig selv. Hvad vil du helst men bruge din tid på? For og... ja, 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 jeg får det til at køre rundt alligevel. Og jeg tror også, at jeg er sådan, på mine ældre år er blevet sådan, mere og mere antikapitalist. Jeg tror, jeg føler ikke, jeg er ikke sådan helt på, at selvfølgelig er det nice at have penge nok til at leve for, men jeg har ikke lyst til bare sådan at have at have mere, end jeg har brug for. Altså, yeah. for mig er det bare sådan, at hvis jeg kan få en lejlighed, der er min, mm. og jeg kan få råd til at have børn, altså, så det er det ikke fordi, at jeg tror ikke på det der mere og mere, den der amerikanske drøm med bare sådan, at penge for enhver pris. Altså, på en eller anden måde synes jeg, det er enormt sådan egoistisk, og det er meget sådan en kultur, der har været meget sådan de sidste 10 år, eller måske mere, men det er meget amerikansk, det der med, at man bare sådan, penge for alt andet i verden. Og på den måde er det jo også det, der gør, at det hele er ved at fucking sejle. Altså sådan hele jordkloden, det er jo bare fordi, vi skal have, det hele er jo bare penge. Og vi har fuldstændig ødelagt øh, naturen og sådan alt det der. Altså det er jo, det ved jeg ikke, det tror jeg bare fjerner mig en lille smule fra. Sådan, essensen er det vigtige. det giver jo god mening, hvis du har nogle gode værdier, især når man tænker på, hvilket sted du har boet. Nu har jeg selv været i LA. Jeg troede jo, at LA var det sted, jeg skulle hen. Jeg troede, jeg har hørt rigtig meget West Coast musik, og elsker at lytte til Dom Kennedy og Kendrick Lamar og alle de der. Det var også førhen den ældre generation. Så var jeg der, og så var jeg sådan, der, jeg ville være præg mig, der jeg var derovre. Ja. Ja, fordi det er sådan lidt... Los Angeles er alt for overfladisk amerikaner. Danmark, vi er alt for sagde Jeg selv serber, du var vi sådan lidt roser, du var what you see is what you get, du ved, ikke? Og jeg kan rigtig godt lide at rejse til Asien og holde ferie. Du ved. Forstår du, hvad jeg mm -hmm. mener nu? Så det giver god mening med, at du som dans, du er derovre, men du har stadig din gode værdier. Du finder ud af, at du har været i alt det der glimrende glæder, og du har mødt alle mulige mennesker, boet i det der. Og så er det bare fedt at se, altså sådan, at du stadig holder dig jorden af. Men det må du også have været, fordi du har set, hvor meget bag kulisserne af bullshit, der er sådan et sted som LA. Du er jo også kommet tilbage mm. til Danmark, kan man sige. Men mm, jeg tror, at for mig var LA LA er jo totalt splittet op. LA ja. er rigtig mange ting. Altså, det er jo en by, som er på med, det ved jeg ikke, hvor mange af der bor. 11 millioner eller sådan noget. Mm. Det er jo, den er jo stor Og jeg tror, at den ene del af det var sådan meget det der overfladiske og meget sådan Hollywood. Det er, mm. som vi også ser rigtig meget af på tv herhjemme. Ja. Men der var også, det, det miljø, jeg kom ind i, var jo meget sådan enormt flippet. Altså sådan virkelig hippie -agtigt og meget sådan totalt på forkant med alt sådan noget alternativ medicin og hampe urter altså det var meget alternativ, og musikmæssigt var det enormt sådan eksperimenterende og meget mere jazz og sådan noget okay. Så på den måde tror jeg, det er blandet. Og jeg tror også bare, det man skal huske på, sådan en af grundene til, at jeg også synes, det var hårdt at bo i LA, det var jo, at alle de, altså de rapper, du snakker om, mm. de kommer jo alle sammen fra ingen penge. Altså mm. det er jo også derfor, jeg tror, at altså man skal huske på, at der er jo total fattigdom det er jo nærmest på nogen måde et uland, altså sådan, når man er der. Øhm, og det er jo bare, forskellen er så stor, ikke? de rigeste og de aller, nogle af de fattigste, der er derovre. Og jeg synes, at det var så hårdt at være et sted, hvor at der ikke er noget system, der griber ind. Altså sådan, det er jo virkelig en struggle. Altså sådan, mm. for også når man kommer fra, som rigtig mange rapper gør, kommer fra de der sådan, øh, områder, hvor der bare altid har været fattigdom mm. og kriminalitet og sådan noget. Øhm, og jeg tror bare, jeg følte sådan, at jeg opdagede lidt som et privilegie at være i et land som Danmark, hvor det bare sådan er matador. Altså, det er nærmest en tegneserie, Hvis der sker noget, så kommer der en ambulance og redder mig, og jeg får ikke nogen regning, du ved, ikke? Ja, det er sygt, når man fortæller det til folk for udlandet. Det er det, og jeg, det gik ikke op for mig, før jeg var over, at der virkelig ikke var noget sundhed. Altså, der var, ikke, der var ingen hjælp overhovedet. Mm. Og når jeg første gang skulle til lægen, skulle jeg ud og finde sådan nogle gratis læger, sådan noget, altså sådan noget for, som er jo for fattige. Og fordi jeg ikke kendte de der systemer og sådan noget. Altså det er jo virkelig. Det er virkelig, man skal klare sig på egen hånd. Mm. Altså, og jeg tror, jeg fandt ud af sådan, det var også, jeg synes bare, det var sådan, når jeg har den her mulighed for at være et sted jeg har været så heldig at blive født i et land, hvor jeg, ikke, hvor jeg kan slippe for det her. Nå, vi kommer lige tilbage fra en lille pause, og øh, normalt ville der jo være musik her, men øh, vi har kortet ud for at have mere samtale, og så har vi lavet en playlist, hvor at, øh, man så smider musikken ind der. Så jeg får stadig et nummer fra dig i dag, øh, og så har jeg valgt nogle andre. Vil du faktisk lige høre, hvad for nogle jeg har valgt? Mm. Øh, bare lige hurtigt. Jeg har taget Drake selvfølgelig, Lemon Pepper Freestyle, så har jeg taget Kendrick Lamar, Bitch Don't Kill My Vibe, DMX slipping. Rest in Peace. Ja. Yeah. Det er også det nummer, Kendrick blev mest inspireret af, at DMX, fordi han var så åben i det nummer. Jeg hørte det her forleden, det var for no, okay. han døde, ikke? Ja. Yeah. Han var ja, meget misforstået og en madman på en fed måde. så er der Bad at All mm, med Coco, yeah. <laughs> og så er der Brandy, What About Us. Nice. Og så er der Trey Songs, One Love, men det ved jeg ikke, om du kender. Det ved jeg ikke, eller? Det Nej, tror jeg, ikke. Jeg godt, du kendte det med Brandy. Det var yeah. en klassiker. Jeg ved godt, yeah. at du godt kan lide Brandy, ikke? Yeah. Det kan jeg have mig også. Ja. Yeah. Har du egentlig set, der var sådan en uh, konkurrence mellem Brandy og Monica på det der uh, versus? ja. Uh, yeah. det, det er en battle. Ja, yeah, ja. Yeah. Jeg synes, at de spiller Hvem de banger, små banger, små banger, små hinanden jo. Ja, yeah. Brandy må have vundet, jeg ved ikke. Jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved bare, at, du ved, at det er bare lyden af, ens ungdom. Ja. Yeah. Og jeg synes, det er ærgerligt, at kærlighedsmusik, R&B og sådan noget, sådan en død ting, du ved, altså sådan, at da vi var, vi var næsten samme alder, mm. der var du godt huske, at man lyttede nærmest mere til R&B, end man lyttede til rap, og det var okay at forelske sig, og kærlighedsmusik mm. og alt det der, det blev sådan en ting i Danmark især, sådan noget, men også bare på global plan, med R&B er bare en død ting, sådan, du ved, det er ikke det, der hitter med, det er ikke det, der streamer, det er ikke det, folk lytter til på diskoteker og sådan noget, alt bliver lige pludselig puttet ind mere og mere hen til, at det skal være pop, eller det skal være rap, eller det skal være hårdt, eller du ved. Ja, jeg savner hey. Really. bare den, ja, yeah. der er det jo. Hvis du tænker over det, R&B og sådan der, der er ikke særlig mange, der er helt derop Sådan virkelig helt mm -hmm. deroppe. Det er sjovt, fordi jeg synes faktisk lige, R&B var kommet tilbage. Ja, det er kommet tilbage, ja. men i mange år har det ikke ja, ja. været der. Du Nej, har det ret det. i, at det begynder at stille og ja, ja. roligt, men i mange år har det været helt, altså... Ja. Det siger alle for pladsedskaberne tror... også jo. Og alt ja, der. det er rigtigt. Men jeg tror også, at der er helt klart i USA, har der altid været mere, altså der har altid været mere åbenhed over for det. I Danmark har vi jo altid været sådan lidt, altså ja, har der R&B ja. overhovedet været i Danmark? Ja, der er mange gange, hvor man snakker med folk om sådan nogle navne, som for eksempel Brandy, hvis vi, De tager kender det, ikke nogen. Hvor det sådan lidt, hvem er det? Ja, ja. Næste, Amen, så, det er ret vildt. Om. Ja, det er faktisk ret skørt, fordi jeg kunne det også derfor, det var så fedt at komme til USA, fordi lige ja. pludselig kunne hele mine barndomsreferencer kende folk dem. Ja, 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 ja. Det var en selvfølgelig. Ja, det er ret vildt. Hvor herhjemme er det som det næsten først er kommet nu, R&B. Ja. Altså sådan... Tro mig, ikke? jeg var i Uganda, da vi missede vores fly, så skulle vi bo på et hotel. Ikke? Og han, ham der, han DJ'en, han, han, det var altså en mixtape, der kørte. Han spillede alle de bedste 90'er, han blev nummer et. Altså sådan, han, tre timer uden en dårlig sang. Yeah. Og jeg var sådan der, excuse me, kan jeg lige få det her mixtape, eller hvad det er, du, det den der playlist. Du, fordi jeg var bare, det tog mig bare tilbage til en tid, hvor man faktisk også dansede og sådan noget på yeah. diskoteker og... Det var hygget sig, og så nu er der sådan noget, at folk står og bare og glor på hinanden, og sådan noget, det synes jeg er whack. Ja, det er det. Altså, jeg tror også, jeg har haft det svært med sådan... Jeg har svært på, på diskotekerne eller klubberne nu sådan med trap. Altså, jeg har bare haft ja. svært ved det, men jeg tror, det er, fordi jeg er lidt for gammel. Ja. Altså, fordi at jeg, jeg... Der er bare noget, der, der er nogen, der har glemt at informere mig om, at det er skiftet. <laughs> jeg har stået i sådan en i sådan noget 90'er. Jeg Hvad hedder det? Du har snakket lidt om LA og sådan noget. Uh, hvad hedder det? Når jeg tjekker din Instagram ud, ikke? så jeg føler jeg, du er på ferie hele tiden. <laughs> fordi næsten alle dine billeder, det er sådan noget feriemode, eller du var sådan noget bikini -mode, eller det var sådan noget, og du laver også selv lidt sjov med det, det var på en caption, kan jeg huske, du skrev eller andet med. ja, det er et billede, hvor jeg ikke er i sommertøj, eller hvad man siger. Hvad gør det, hvis en person som dig, når, når sådan noget, som corona lige pludselig kommer, at man ikke bare kan være helt fri, som man plejer at kunne være? Øh, jamen, altså de der ferier, du snakker om, det er fordi, jeg har været ude at sejle en del gange. Okay. Så det er faktisk, altså jeg har været ude at sejle i, altså, i flere omgange. Mm. Først var vi i Filippinerne en måned Og boede på en båd og sejlede yeah. Og så har jeg været, var jeg i Fransk-Polynesien her Eller ja For i år Mm. Og så var jeg i Mexico, så jeg tager sådan nogle måneder gerne om vinteren. Eller det var halvanden måned, vi boede på en båd. Så det er derfor, der har været enormt meget af det. Mm, yeah. Og så pludselig, jeg ikke ligger så meget på Instagram. Så det fylder meget. Ja, ja, ja. Ja, ja, ja. Men, <laughs> ja, det, men du, du slår mig også som en rigtig god livsnyder. Ja, ja, ja. Jeg tror, at det er også en af frihederne ved at have sådan en job her. Det er, at yeah. man kan gøre lidt mere, hvad der passer mig. Yeah. Men du har tror, også brug for at komme ud og få noget inspiration yeah, yeah, til at jeg. kunne skrive jo. Jeg tror, jeg, jeg synes, hvis der er noget, som jeg synes er skræmmende... Mm. Det, jeg synes er allermest skræmmende, det er dagligdagens trummerum, som jeg kalder det. Altså det der, jeg synes er mest deprimerende, jeg ved, det er den der rutine i op i myldretid på cykel ned i daginstitution, op på et arbejde, ned i daginstitution, ned i netto, i kø, hjem og lave aftensmad, og så i forfra dagen efter. Mm. Det er altså det heavy shit, jeg så er det også svært, når man har været sammen med en fyr, som godt kunne lide det, og du slækker sådan. Ja. <laughs> ja. <laughs> Men jeg tror bare, jeg synes, at det er sådan... Det har jeg læst lidt om. Har jeg det? Har jeg, været sammen med sådan en fyr? Mm, du har selv udtalt på et interview, at du er meget du er fri, og du oh, går ja. with the flow, og han... Jamen, jeg var nok sur, lidt sur der på ham ja. også. Men i hvert fald, altså, det er jo helt klart en låst ting, altså, det er ja. jo, og det er jo det, man skinner, man for børn. Altså, det er jo, og det er jo også fantastisk, fordi... Altså, men jeg kunne rigtig du godt tænke mig... bange for at få for børn på grund af det? Altså, nogle gange lidt, ja. ja. Tror jeg. jeg kan godt føle øhm, dig. <laughs> jeg kunne godt tænke mig at prøve at se, om det ly kunne lykkes mig at gøre det på en anden måde. Altså, jeg kunne godt tænke, ja. rigtig godt tænke mig, og det svære er jo det der med, at børnene skal have en rutine. Det er jo helt klart udfordringen. Ja, når synes... man bor i Danmark. Ja, men jeg kunne faktisk godt tænke mig at tage noget, no nogle måneder af kalenderen ja. ud og lave nogle andre ting i gang imellem. Hvilket også en syg ting, at man bare sådan noget. Det er jo en syg ting. Altså, ja. det, det der med, at du bare, ja, ja. du good. Altså så penge og... Altså, det er sygt. Ja, der er mange gode ting ved Danmark. Der er i hvert fald, virkelig. jeg synes bare, at livet har enormt mange muligheder. Og jeg har godt tænkt mig at se sådan... Altså, det der med at gøre det på nogle lidt alternative måder. Jeg synes, det er så inspirerende nogle gange, når jeg ser nogen, der gør... Der, der drejer det. Bare en lille smule. Ja. Og siger sådan... Og jeg ved, det kan være mega svært, fordi det er jo sådan, det er, og vores samfund er indrettet til, at det skal være sådan, at man skal jo tjene de der penge, mm. for at det hele kan blive opretholdt. Men nogle gange kan det bare føles som om, altså, arbejder man for at tjene penge, eller, altså du ved, det er sådan, hvad, hvad, er det, man arbejder så meget for, hvis man ikke har tid til at tage fri, på en måde. Og det er det, og det, er det jeg nogle gange kan bare blive sådan et samfundskritisk omkring, at man bare har lavet sådan en mølle, hvor alle bare skal i det der hamsterhjul, mm. for at få opretholdt en samfundsstruktur, hvor jeg tror sådan, måske hvis man, havde, lidt, hvis man havde brug for lidt mindre penge, så kunne man måske have lidt mere frihed. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Altså, det der, jeg man, vi, har vi vender os til at skulle have mere med at forbrug, og så skal vi også have sommerhus, og så skal vi også have alle mulige ting. Altså, nu bor jeg selv i en etværelse, for eksempel, ikke? og det er et selektivt valg for at have så lave udgifter, så jeg kan være mere fri. Mm -hmm. For jeg kunne sagtens bruge alle mine penge på at bo i en større lejlighed, men, men hvad er det, jeg gerne vil på en måde? Mm -hmm. altså, sådan, altså, du snakker til en person, der ja. er ligesom dig lige nu. Ja. Altså jeg plejer altid at sige, som du selv sagde, at jeg vil hellere have færre penge, men mere frihed. Det er også derfor, jeg er selvstændig. Jeg yeah. siger ja, til, eller siger nej til nogle gange nogle bestemte projekter, hvor jeg er for låst. Yeah. Fordi så kan jeg ikke have min frihed. Min frihed er noget af det vigtigste, jeg har. Og jeg kan leve. Det kan godt være, at nogle gange man kan føle sig sådan lidt narcissistisk og sådan noget. Det kan være sådan lidt, man tænker på sig selv og i forhold til sin frihed. Og når man er sammen med mennesker, som ikke har den samme frihed. Mm. Jeg har jo plejet at interviewe fodboldspillere, for eksempel. Ja. Yeah. Det er ret et godt eksempel, men man siger det der med opposite tracks, du ved. så når mm. vi tager ned og besøger dem og interviewer dem i Europa, hvor de er, de har af penge, de laver det, de godt kan lide at spille fodbold, men de er jo faktisk rigtig låste, yeah. fordi 15 år skal, skal de vide deres liv til fodbold, og så har de en lille sommerferie måske eller et eller andet, mm. og de har rigtig mange penge, men du kan jo ikke bruge dine penge. Nej. Og det der er sjovt ved at være artist, fordi artister, de er jo altid sådan, de vil gerne være basketballspillere, og basketballspillere vil gerne være artister, men kun til, at basketballspillere gerne vil være artister, på grund af friheden. Mm. Fordi hvis du er artist, du kan ryge, du kan dreje, du kan det, du kan gøre, hvad fuck du har lyst til, uden at skulle tænke over det, ikke? Ja. men artisterne vil nogle gange gerne have det der secure life, det der firkantede life, det der, hvor man ikke kommer ud i alle de der farlige ting og sådan noget, fordi man kan gøre det, fordi man er fri. Ja. Så der er rigtig mange ja, ja, sjove det rigtig, ting og, der, det er, ikke? Det er jo også en dualitet. Jeg har jo også nogle gange, savner jeg jo det der med at have strukturen. Ja. Altså fordi så er jeg fri for ting, som... Altså så kan jeg bare sådan... Øh, det er ligesom shill. med mine venner. Du ja. dem, der er uddannet og... Hvad er det? Ingeniør, whatever, alt det der. Jeg kigger altid på dem og tænker, fuck mand. De har hus og børn og dit de, og der og alt det der. Man er sådan, fuck du, Det er jo det, det, det jeg skal. Mm. Og så kigger de sikkert på mig og tænker at jo, ham her, han har det godt, han rejser hele tiden, han er fri, han chiller, han gør, hvad han har lyst til, han er hele tiden i gang og laver alle mulige forskellige ting. Så det er ret sjovt, hvordan man kigger ja. på de der ting. Men jeg tror også, en gylden mellemvej kunne være fedt. Ja. Jeg tror bare, at det jeg bare nogle gange godt kan tænke lidt over, det er, at jeg tror bare, at det er vigtigt at reflektere over, at det ikke behøver at være sådan. Mange næ, har en forventning næ, næ. til, at man gør de her, de, her, de her ting i bestemt rækkefølge. Så bliver man gift på en ja, bestemt ja. måde, så... Det Men ved, der så er jo mange, man der gør det, de ting kalkuleret. Ja. De ved jo allerede, og det kan slet ikke være i. Der, hvor de, ligesom, de, de lever deres liv ud fra kalkulerede ting, i stedet for at gøre det ud fra følelser, og hvad de, hvordan, hvad de føler. Ja, jeg tror, også mange ikke, jeg tror også, mange tror, at det ikke kan være på andre måder. Ja. Altså, de tror, at det, ligesom, at det, der bliver, det er det, man gør. Ja, men det er, fordi, vi er, jo i Danmark ikke, det er også det der problem. Vi har sat rigtig mange kasser op til, hvordan ting er, hvordan man opfører sig, hvordan man skal, skal uddannes, hvordan man skal mm. arbejde, ah, hvordan skal man, du ved, alle de her ting, alt det i kasser. Så hvis man ikke passer ind i den kasse, så er man bare helt fucked. Mm det må der være meget rart i forhold til LA og sådan noget, at der er så mange skæve mennesker og sådan jo, noget. Men det, altså ikke skæve på den ja, måde men ja, også på den måde <laughs> ja. men og øh, altså, jeg tror det er jo det der giver trygheden kan man sige det er jo også derfor det er et dejligt sted at være i Danmark ja. fordi der er kasser ja. så du kan bare have et behageligt liv ja. hvor du hygger hygge ikke? Ja. altså det er fucking vi hygger os det er jo bare sådan hyggeligt i Danmark 100%. men man kan sige i USA er det jo helt klart der er jo, det er jo spændende også at opleve så mange mennesker som der ikke er i kasser og lever hmm. totalt abstrakt mm -hmm. Og jeg, synes, jeg tror, jeg kan godt lide, jeg jo, jeg har også igen privilegiet i at kunne være lidt begge steder. Altså dualiteten, synes jeg er fed, ikke? Ja, yeah. Jeg tror, jeg har været meget inspireret. Sådan, jeg hørte på et tidspunkt, at jeg så en dokumentar om Isabella Rossellini, tror jeg. Og jeg fandt noget. Eller, nej, nej, ingen. Ej, jeg er altså for træt. Ingen bag med. Okay, jeg kan ikke huske det. Anyways. Men hvor hun boede, hun har boet 10 år i Italien, 10 år i Los Angeles, 10 år i Paris, eller sådan noget. Mm. Med børn og familie, og ja, jeg tænkte ja. bare sådan, wow, det gad jeg godt. Ja, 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 ja. Altså sådan, jeg gad godt at have sådan, nu har jeg haft seks år, jeg er læge, og jeg har sådan, hvor skal jeg nu hen? Jeg gad godt men, at jeg have tror, sådan... jeg tror godt, man kan godt de der ting, hvor man tager børnene med der, hvor man nu er. Altså det kender nogen, der har åbnet uh, hotel i Karibien, altså sådan, ja. hvor de bare også bare tager deres børn med, og så er det sådan, nå, så lærer de spansk, eller whatever. Så, altså, ja, ja, ja. Det er jo dit liv, det er din børn, og den person, du kommer, ja. være, kommer til at være sammen med, skal selvfølgelig også kunne være. Det er det, der er svært ved sådan nogle typer, som meget der har vi skal mm -hmm. altså, jo... Yeah. Altså, find en, ja, der er klar på det. Ja, ja. Nå, må du hører at det er noget sjovt. Mm. Øhm, I, hvad er det, 2013, der lavede jeg et interview med Kendrick Lamar. Nå, hvor griner han. Og der spørger jeg faktisk, jeg har fundet frem, der spørger jeg faktisk om dig. Prøv at se, hvad der står her. Um, yeah, I it? would are you doing? What do you Yeah, that's why I'm hot here. Yeah. Soundwave must really like Danish music. Talk about Quadrant. Yeah. yeah, Boom Clap Bachelors. Yeah, Tell me about the, <laughs> the story behind the sample. Uh, how did that come about? Really, we just came, I came across them um just listening, digging through crates. Um, my partner Manny, yeah, Ashley Manny, um, was playing in the car. And I was like, man, they sound pretty dope, you know. So I did my research on them and stuff, and we came across them. They just had a whole catalog of just great music. So we actually reached out to them, and I got in the studio with them. It was another song that we cut, you know, that didn't make the album. That didn't make the album. Yeah. Okay. Yeah, what different song. That it. no a... what different song. What the f*** was that? No. Yeah, it we It was an absurd day. The Don't Kill my vibe. No, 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 no. It didn't. But it he Nej, ja, det var det, han samplede. men det var, en jeg kan fortælle dig historien. Skal jeg fortælle dig historien? Ja, yeah, men jeg skal bare lige se, okay. hvad han siger. Du må det er fordi, grunden til at spiller klipper, det er fordi, måske har du ikke set det før. Nej, jeg har aldrig set det før. Hvad mener du det? Ja. Yeah. Er det ikke meget sygt, Yo. fordi han er det her det er i 2013. Ja. Yeah. Han er jo, ja. <laughs> yeah. altså kæmpe. Og så har I noget til fælles, han udgiver ikke bare musik, bare lige hver år. Nej. <laughs> <laughs> hvad <Hvor> er det? er bare Det er deres joint. Det er deres No, it's a, everything was played original. Okay. Original inside the studio. We did the yeah. beat. Yeah. Robin did the beat. Coco did the melody. Mm -hmm. okay, I laid the rhymes. And um, we have that record. And it um, yeah, didn't make the cut, but we doubled back on the, um, the Kill My Vibe joint. Yeah. You know, so just really just took a piece out of one of their songs and sampled it and, and flipped it and got their permission to okay. So it was a good deal. No. Do you know? No. Do you know? <laughs> det var, at jeg kom bare i tanke om det. Ja, yeah, ja. Yeah. Fordi jeg sad så sådan og tænkte sådan lidt, jeg kender mig selv godt nok til, at jeg kan huske, at jeg er sikkert, at jeg har 100% spurgt om det i 2013. Bare sådan som interviewer jeg tænker, hvis jeg ikke har spurgt, kan du glemme meget om noget med noget dansk? Ja. Yeah. Så har jeg failet i mit interview. <laughs> ja. Altså sådan, det var, så fandt jeg det lige frem. Sygt. Nej, ja, det var så sjovt. Jamen altså, det var jo ret absurd. Han var jo ikke så stor der, som Nej. han er nu overhovedet. Um, så da jeg, jeg hørte om ham første gang, hvis jeg vidste ikke overhovedet, om man var. Mm. Øh, men der, det er, fordi Boom Club Bachelors var et projekt, som var jo en kollektiv. Ja, ja, præcis. så den sang, som han har samlet, er jo ikke mig, der synger. Det er Liv Lykke. Jeg ja, Lykke, ja. men du har performet med hende på et tidspunkt. Ja, vi, har, vi optrådte sammen. Ja. Så jeg, vi var i begge to i gruppen. Ja. Og det, der skete, var, at vi skulle i studiet med Kendrick øh, for at lave noget til hans plade -ish. Det var før, han havde også været i studie med nogle band, der Sunny Moon, hvor han der Anna Rice, som der synger på Best of Vej og alle hans ting, basically. Ja, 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 De var på samme label, som vi var. De var okay. også et lille band. Okay. Og der havde... Så anyways, vi kom med i studiet, og han var forsinket, han var i lufthavnen, og så, øh, så spørger vi, så vi sidder bare og hænger ud, så spørger vi produceren, hvad vi skal arbejde på, og han siger så... Så spiller han Best of Kimmer Vibe, og mig og Robin, vi er sådan... Oh shit. Det er jo... Den der tid, Tiden flyver, hedder Tiden den. Den flyver, ja. Vi var sådan... Fuck, det, er den blevet godkendt? og vi sådan... Det kan han ikke. Eller sådan... Det, vi, vidste, <laughs> vi troede, vi skulle arbejde på noget nyt. Ja. Vi var sådan, fuck, og jeg var sådan, nej, jeg kan ikke synge på den sang. Liv plejer jeg at synge på. Jeg synes, det ville være lidt sådan blasfemisk, hvis ja. jeg skulle begynde at synge noget nyt oven på hendes track-agtig. så kommer Kendrick i studiet og nævner ikke den sang. Vi snakker overhovedet ikke om den sang, altså det Sample. Vi laver noget nyt, det han snakker om. Vi laver en ny ting. Men mm. fanden var det, den gik? Den har vi i næstede på den her disk. Den er Men Æh, hvordan kan man bare have en sang liggende med Kendrick Lamar, som ikke er ude? Øh, øh, fordi kan at du ikke er, selv høre at det lyder lidt skørt Man skal jo ikke bare putte ting ud Bare for, bare for navnens skyld <laughs> Og så, jamen, så lavede vi så den sang Men vi spillede ham nogle demoer ja. Så det var sådan en ret sjov proces Vi spillede ham vores nye plade Som var den der Avalanche mm. vores sidste plade. Og så var der en der hedder Better Off Som vi rigtig havde lavet med Hodgie Fra Odd Future Aha. Vi havde lavet den til hans plade mm. Men han var ikke sådan så hip på den Så vi, så vi tænkte vi laver den selv Vi kan godt lide den No off without you. Og så spillede vi den, og kendte han sad bare, og han kunne rigtig godt føle den. Og så øh, det track, vi lavede med ham i studiet, det var sådan lidt rodet. Det var ikke, altså, det var ikke, den var der ikke helt. Men så skrev han så til os, at han var på tur med Drake. Jeg tror, han var opvarmning for Drake på den tur. Så han skrev... Mm. Han skrev, det var der med så Rocky og sådan noget. Ja, måske, ja. Yeah. Han skrev bare sådan, hey, det der nummer, I spillede for mig, vil ikke sende det? Og vi var sådan lidt... Altså, vi ved godt, men altså, vi, vi var... vi var uh, vi var sådan lidt, ah, du vi vil gerne selv bruge det. Og, sådan. så var sådan, ah, jeg på tur med Drake. Vi kunne godt tænke os at have et beat og rap over. Og sådan. Kan vi ikke lige okay, vi sender den. og så endte de med ikke at bruge det, ham og Drake. Så vi brugte den, og vi fik kendt til rap på det. Ja. Klip til nu, at Drake har samlet andet nummer, det er jo for sindssygt. Altså, det hele er jo bare sådan noget. Ja, det er vildt, ikke? Det er vildt, hvor nogle gange sådan... Hvor lidt der skal til, eller en eller anden mellemmand, der spiller et eller andet. Eller. Ja, ja. Jeg spillede jo også i det der interview, Spiller jeg Suspekt for ham, jo. Fordi han har jo øh, haft nogle ting der, som han er. Ja, ja, ja. Det er ret sjovt, at Kendrik har nogle referencer til, til Danmark, ikke? Jo. Jeg har faktisk interviewet ham to gange. Okay. Ja, det er ret vildt, når man tænker på, hvor bare ja. stor han blev. Ja. Så prøvede jeg at skaffe et interview med ham, der er med på Roske, og det er bare, no. <laughs> ja. Det er kun ham, der er svenskeren der. Han prøver prøv at høre, ved du, hvem de afviste? Nej. Kender du ham, der er svenskeren, der har interviewet Tupac? Ham, der for øh, Soul, et eller andet. Det er sådan en legende interviewer. Han har interviewet Jay-Z, han har interviewet Tupac. Han... Uh, jeg kan ikke huske, han er sådan skaldet her, og lang hestehale, og han er sådan en ældre en. Okay. Kendrick har samplet hans interview med Tupac til hans album, hvor han snakker med Tupac. Okay. Og han afviste at lave et interview med ham på Roskilde. Og klar, hvor sur ham, da interviewer han blev, fordi han er jo clearance samplet, at det måtte gerne være på hans album. Ja, okay. Men jeg oh. tænker også, altså, det, jeg synes faktisk, det er ret nej. Altså, jeg tror virkelig, han har... Det virker som, han altid har været enormt sådan... Han er bare så bright, kan du Jeg tror, han er meget sådan på, hvad der, hvad der ikke dræner ham. Altså, synes, han har gjort det her yeah. i mange år, yeah, yeah. så er det er også bare med at være sådan... Sæt på grænser. Det. Men han er jo også en artist, artist Det, der er lidt ærgerligt til gengæld, det er, at jeg har lavet rigtig mange gode interviews gennem tiderne, gennem de sidste 10 år, synes jeg selv, ikke? hvor jeg virkelig har fået meget ros fra artisterne, og de har skrevet det på deres Twitter, og så det er det bedste interview, jeg nogensinde har lavet. Og... Men de to Kendrick-interviews, jeg lavede, var faktisk ikke særlig gode. Mm. Det var som om, han var bange for, at jeg vidste for meget. Fordi min research var helt hjertet. Ud. Altså, okay. vi snakkede nogle gange, så stod han og kiggede sådan, how the fuck do you know that? Du, du er fra Danmark. Der er ikke mm. engang nogen i LA, der ved det der. Ja. Yeah. Hvor jeg bare har siddet og flugt og researchen. Så på en eller anden måde, så lagde han sådan et skjold. Yeah. Men det og var også fint. meget fornuftigt. Ja, ja selvfølgelig. ja, selvfølgelig. Men du, det var bare ærgerligt for interviews. De var fint ja. fine nok. Ja. Ikke fordi de var dårlige, men det er bare ærgerligt, når det er nogle af de største, man har interviewet. Og så er det var sådan lidt, åh, oh, Men ja, det var bare, jeg synes, det var bare ja. sjovt at vise dig det der. Fordi der er sådan lidt... Ja, ja, ej, men det, der kommer, kommer det der nummer ud på noget tidspunkt, tænker du? Eller hvad? det ved jeg skal ikke rigtigt. Det er jeg, der altså, har rettighederne til det, ikke? Øh, nej, men han skal jo selv også klæde ja, det, ja. Jeg tror, for det første, at Mark, vi er jo, har vi jo kadron med, Så det er sådan, nej, nej. Og så for det andet, tror jeg også, at det er sådan... Hvis den ikke er der, så er den der ikke rigtig. Så det er også det der med, hvor meget skal man malte det, bare fordi det er Kendrick, der sådan... Altså, yeah. så sådan... Det er sgu da imponerende nok at have den tankegang. Der er mange der var andre mennesker, der vil... Ja, yeah. <laughs> men sådan tror jeg bare, altså... Det der meme, det der ansigt, jeg lige lavede, det yeah. skal <laughs> være en meme. Oh. <laughs> <laughs> ja, det ved jeg ikke. Jeg tror, jeg har meget respekt for, at det skal være sådan godt. Yeah. Ellers så, så, så brænder man jo... Altså, så bliver det jo bare dårlige ting, man laver. <laughs> 100%. Der er den her tid, jeg lagde, mm -hmm. hvor det her med, at jeg også selv prøvede det, hvor man føler, at man mister sig selv sådan på en eller anden måde. Men hvordan gør man egentlig det? Altså mister sig selv? Ja. Jamen, jeg tror, Og jeg, hvordan finder man ud af det? Mm, jeg tror ikke, jeg mister mig selv. Nej. Jeg tror, at jeg... Mm, eller sådan ligesom, man glemmer, hvem man egentlig rigtig er på en eller anden måde. Det går jeg, det hurtigt nogle jeg, gange. Jeg, men jeg tror ikke rigtig, det skete Nej, jeg, altså, synes, no, jeg synes bare, at du har udtalt dig om cirka det. Ja, men nogle gange, når man bliver interviewet, så drejer de jo lidt mere, så det bliver lidt mere så dramatisk. Så det bliver lidt mere dramatisk? <laughs> ja. Okay. Fordi jeg tror nemlig lige præcis, det er det, jeg ikke... Altså, jeg tror, at jeg var sådan... Jeg kunne være bange for at følge, flø, at følge for meget med i flow. Ja. Altså, fordi der er jo helt klart en måde, tingene... Det der, tilbage til forventning. Der var ja. en måde, man forventes at være på, når man er på et rigtig stort bladelskab i USA. Og mm -hmm. Og så den forventning til, hvad man synes er fedt eller ikke fedt. Og jeg tror på en eller anden måde, jeg havde lidt for meget sådan... Jeg havde lidt for mange meninger om, hvad jeg, hvad hvad jeg ikke vil være, og hvad jeg godt vil være, til ligesom bare at følge med. Øhm. Så jeg tror, jeg ligesom... Hvordan tager de det? De tog det faktisk rigtig fint. Okay. Ja, det var faktisk ret... Det var virkelig overraskende. Mm. Altså, de var faktisk bare sådan, hende der med pladserskabschef, og bare sådan, hvis Koke ikke har lyst til at være her, så skal hun da ikke være her. Okay, sygt. <laughs> ja. Det er også cool, nej. Ja. Er det hende kvinde der, som er så, ja. CEO, og hende der med kortår Ja, så jeg så godt, at hun stadig kommenterede på dine billeder og sådan noget. Ja, ja. Hun har en høj stilling inde i uh, musikbranchen. Ja, ja, hun er en legende. Hvad hun siger over hvad? lige nu er hun på Epic. Epic, ja, ja, det er det. Det så jeg googlede hende lige nemlig. Ja. For ligesom, for hun lignede en, som var rimelig heftig i den musikbranche. Jamen, det er hun også. Hun er, hun er en, en, power en power kvinde. Power har woman. været i gang i mange år også, ja. ja. Vild med dans. Ja, det var i hvert fald et <laughs> subject change. <laughs> det er det, jeg tænker. Hvad ja. hedder det? hvorfor sagde du ja til det, og hvordan kom den mulighed? Altså jeg vil sige, at muligheden har været der, de har spurgt mig nogle gange før. Ja. Øhm, og jeg tror, jeg sagde ja til det der, fordi jeg havde behov for, at jeg, skulle, jeg havde tænkt så meget over min musik. Jeg har brugt sindssygt lang tid på at bare gruble over det. Og havde ligesom sådan brug for at bruge min tid på noget andet, end at tænke på musik. Mm -hmm. Og så vidste jeg ligesom, at jeg skulle sådan i gang med rimelig intensivt med at færdiggøre pladen. Så tænkte jeg, at nu ville det være rigtig nice at prøve at lave noget andet, som jeg ikke har med musik at gøre. Mm. Altså også at lave noget tv, der ikke er med musik, mm. men ligesom bare dans, så tænker jeg sådan, det er en meget god adspredelse. Så, øhm, så det passer, og så altså, har jeg altid synes det lød altså rimelig... Nå jo, det er fordi, jeg var ude at sejle på den der båd, jeg fortalte om tidligere, mm. hvor jeg levede helt vildt primitivt i halvanden måned. Altså jeg gik i den samme t-shirt i halvanden måned, basically. Ikke? Vi boede okay. 12 mennesker på en meget lille båd. Og så tror jeg at bare, den der drøm om, der fik den der mail igen fra dem, og så tænkte alle de der og sådan glam Ja, ja, ja. Jeg tænker jeg bare, jeg tror, det var rigtig godt timing. Det er jo også et ret fedt program, fordi, som vi snakker om tidligere med det her med dans jo, og sådan noget, at man gør det ikke rigtigt på samme måde i Danmark. Så nu tager til Sydamerika eller nogle andre steder der, så er det jo bare en del af livet. Altså sådan. Ja, ja. Altså det er det mest normale. <clears throat> ja, Hvor det her, i, der skal vi lige have en øl, ikke? Før vi ligesom kan... Ja, ja, men det var også, hold op, det var også rimelig grænseoverskridende, fordi selvom man er performer, når man er ja. musiker, så, øh, så var det alligevel noget andet at stå i tv i fredag aften, synes jeg. Ja, men det, du skrev faktisk, øh, eller du, du der havde sådan en interview, hvor du sagde, at det var farligt for dig at var med, at du skulle bruge din personlighed, og du ville hellere have fokus med din personlighed gennem din musik, din mm. produkt. Uh, men at du faktisk efterfølgende tænkte, okay, det er egentlig okay. Du, jeg tror, jeg synes, det er svært, de der, man laver de der interviews, hvor man skal føle enormt meget om yeah. den dans, man laver. Ja. Altså, jeg tror, jeg havde svært ved ligesom, at snakke rigtig meget om en rumba, hvad den, hvad den betød for mig. Og der er jo mange, der ja. bruger sig selv, sit personlige liv i formatet, til at snakke om ting, de er kede af. Ja. Eller, og jeg tror, sådan, for mig havde det lyst til det bare sådan, hvis vi laver et danseprogram, så lad os... lave mm. Jeg behøver ikke at blande øh, på den måde mit private liv ind i alt ind i det. Ja. Det du heller, vil du heller ikke gå igennem musikken. Jamen på den eller anden måde tror jeg bare, at musikken fortæller i forvejen så meget, hvis man lytter efter. Mm. Og så får man jo ret godt indtryk altså sådan, af, hvad jeg synger om, og hvordan jeg lyder, og hvordan jeg formidler det. Ja, hun Jeg tror også bare, at jeg, jeg har været lidt bange for ikke at blive sådan tv kendis Altså der er jo mange, der sådan, lige pludselig er med i alle mulige programmer, og uden at man kan huske, hvad man egentlig blev kendt for. Og det har jeg bare sådan det tror jeg ikke er, sådan, altså, er noget for mig. Eller sådan. jeg kunne godt tænke mig at blive husket for at lave musik, ja, ja. det som det primære. Så var det jo også sådan et ting, hvor du tænkte, sådan, Åh, skal jeg, skal jeg ikke? Og sådan noget. Ja, ja, der. jeg var meget sådan overvejelser, men som jeg synes bare, det var... Det var meget sådan at jeg skulle lære at danse. Altså, ja, det var en gratis det var virkelig plus, gratis dansekurs. Plus du løn for det også. Ja, ikke. ja, men for også løn for at lære at danse. Det var jo sådan, så det var virkelig bare win-win. Ja. Hvor sejner man op hen? <laughs> yeah, I don't know. <laughs> det er dig, der, du har med jo. Jamen, du må vente på, de ringer til dig. Okay, ja, jeg, jeg skriver en mail til dem. Det kan jeg. du gøre, Jeg vil ja. gerne ind og lige truff, lurer, den af. På hør, hvad hedder det? Det, er det der Drake-sample, ikke? Mm. Det er jo lige nu, er det den hotteste nyhed. Dansk musik. Udover at din egen musik også kommer ud. Hvordan sker det kort? Jamen, altså, I don't know. Jeg ved det ikke. Jeg fik en mail, en eller anden grå tirsdag, ja. om at der var nogen, der gerne ville have en sample clearance, som det hedder. Mm -hmm. Æh, og så sendte jeg den til Robin, fordi det var vores gamle kvadronnummer, og sendte jeg noget over til ham, fordi han har en advokat. Mm -hmm. Så jeg kiggede lige tjekke det her ud. Og så ringede han til mig om aftenen, og var helt oppe at køre, og sagde sådan, er du klar på at høre noget vildt? Og, mm -hmm. og sådan, jeg sad lige aftenen, og aftensmad, og jeg prøvede okay, at det er ret vildt. Så var jeg sådan, hvad er det, hvad er det? Sådan, Nå, men det er Drake, der gerne vil om det. Og så, sådan, what? <laughs> Drake? Super. Og så, øh, ja, så det var sådan... Jeg tror, det der, de er jo bare sådan... Altså, i hiphop og rap, der er de jo bare sådan... Deres musik-knowledge er bare sådan så bred -agtig. Ja, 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 Og jeg tror, de bruger så meget energi på at grave efter ting. Præcis. Og det er jo ret vildt på den måde, hvor heldig man kan være, både at have, at have lavet så mange rapper på en måde. Som rapper, de var sådan... Som de, godt, de kan godt lide sådan noget chillende soulmusik. Ja, ja, det er jo klart, det kommer også fra historien jo, af ja. musik jo, og den slags musik, du laver bare med mere måske europæisk twist og sådan noget. Mm. Det er også det, der sikkert har gjort dem helt varme derover i USA jo. Ja. Øh, hvad hedder det? Men hvad så, når der sker sådan noget, er man, altså, er det noget, du vil, vil du gerne lave musik med ham, hvis det var? Eller, Ja, hey, yeah, eller... Du, øh, ja, yeah, tak. Men det kunne godt være jo. Altså, <laughs> <laughs> du har en track med Kendrick, det ikke udgiver. Ja, yeah, ja, yeah. I mean, selvfølgelig. Altså, jeg, det synes, det var helt vildt kæmpe stort. Altså, jeg vil gerne arbejde med... Der er mange, jeg gerne vil arbejde med, men der altså, det kræver jo sådan at produktet og så yeah. godt. Og man kan sige, at her var det jo super nice, fordi det var en sang, vi allerede har lavet. Yeah. Så det var jo bare sådan... Og det er syret, det ikke er ikke en sang, det er faktisk en, sådan en live-version, de har fundet og samlet. Ja, yeah, yeah. den er kun på YouTube, altså den er ikke udgivet som sang men tror du så, man kommer tættere på der i et eller andet, eller er det bare sådan en, men nu er vi videre næste, du Ak, det. Altså, kommer tættere på Drake? Ja, altså sådan... Du det var... håber jeg da. Ja, <laughs> hvorfor ikke? <laughs> ja. Det, var det at er jo det management der sådan noget, skal, jeg skal tage det med smide, mens hjernen er var varmt, jo. Ja, jeg ved sgu ikke rigtigt. Altså, på den måde er jeg også sådan... Jeg ved det ikke. Jeg har svært ved at være sådan... Det er meget, i USA er man rigtig god til sådan noget network, sådan, okay, nu skal vi, okay, yeah. let's go, hey Drake, kan vi, du alt muligt. Yeah. Og jeg tror bare, jeg er så dårlig til at sidde der. Altså, jeg har ikke engang skrevet i hans DM, nu følger han mig på Instagram, ikke? Gør han det? Ja, jeg, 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 har ikke engang turde skrive, for jeg er sådan, jamen altså, jeg tænker sådan, <laughs> jeg gider ikke at være anden med, sådan yeah. Fordi det var allerede en gave, nu har han samlet det track, Fitman. mand. Føler du, at du var eller skulle være en anden social DLA, end du er her i Danmark? Jeg øhm, ja, helt sikkert. Og det var så nice. Altså, jeg, tror, nice. jeg, jeg savner det så meget nogle gange. <laughs> jeg synes, jeg savner min personlighed på engelsk, for det derover var jeg koke, yeah. og der var der var jeg, altså min identitet i L.A., Der var jeg europæer, jeg var dansker. Yeah. Der var ikke nogen der kendte til det land. Jeg var ligesom sådan, jeg var fremmed i en, et stort en en, en anden kultur. Ikke? Mm. Herhjemme, der er jeg bare koke yeah. fra. København. Jeg er opvokset i København. Jeg har været her altid. Jeg kender ja. det bedre. Ikke? Jeg kender hver eneste hjørne. Jeg har minder over det hele. Jeg kender dansk kultur ud og ind. Derover var det bare sådan, jeg kan godt nogle gange savne det der med at være sådan på opdagelse. Mm. Og være sådan, jeg var lidt eksotisk derover. Jeg, yeah. altså jeg var skandinav yeah. og sådan, wow, oh my god, Danish design, that's so exciting. Ja, er bare sådan, så ved, ser du ikke hjem uden en pH-lamp okay, Det efterhånden, ikke? Eller så er det er ja, sådan. ja, jeg forstår det godt. Det er fordi, en af mine venner, han bor i New York lige nu. Han er faktisk blevet gift med hende der Vashti, hvis du kender hende. der, hun har faktisk lavet musikvideo for Kendrick og okay. designet Jordans sko som kvinde. Sådan okay. Den okay. første designet Jordans sko. School. Wow. Han er jo også bare rødhåret. Du ved, dansker og sådan noget. Det var sådan dansk. Oh, du ved, yeah. De er også helt vilde med det i USA. Og sådan yeah. noget, Med alt muligt Danish architecture. Yeah, yeah. Og sådan noget. Det er ret vildt. Yeah. Æh, hvordan de ser på det, ikke? Æh, har du hørt den der linje Drake han siger i sangen Hvor han siger I had it so long I don't even celebrate it Du ved det siger han i den der Lemon Pepper Freestyle Nej det, det har jeg ikke gjort. Æh, Han siger faktisk nogle fucking hjernedøde ting i den sang det? Ja det gør han virkelig Det er sådan det er en af hans bedre sang i lang tid Altså rent lyrisk Ja yeah, okay Så den kører også bare i en lang ja. Yeah. smør ikke? Du, har, har du været bange for det der med At man hele tiden sætter barn op længere og længere, for, for så prøver man et eller andet, nu har du mødt ham, ja, og du har prøvet det her, og, og, og så kommer du tilbage til Danmark, hvor alt er lidt bagud på en eller anden måde, og så man er man alligevel bare og høj, og hele den der, ja, men jeg tror, det, har det været det, svært at ja, navigere i? Meget, altså, jeg synes, det har været ret svært det der med, at jeg har jo virkelig, altså vi har jo virkelig mødt mange stjerner, altså jeg har virkelig været sådan tæt på ja. derovre, og været sådan, kunne dufte, ja. det, literally duft Beyoncé, ja, stedet ved siden ja. af hende ah, altså, ja, ja. <laughs> og danset, men på en måde har det også bare været så langt fra, fordi jeg tror sådan lige meget hvad, Mm. Lige meget, hvor tæt man kommer på nogle ting, så det er det sådan, det ved jeg ikke, for mig er det bare sådan, på en måde skal produktet, det er ligesom det, der skal bringe mig videre i livet. Altså, jeg, jeg kan jo ikke bruge for evigt et billede, hvor jeg har stået sammen med Kendrick eller Drake, altså, der er mener, at man er nødt til ligesom, at have noget, et værk, som der kan leve, efter jeg er død også. Mm. Og det tror jeg bare, jeg bruger rigtig meget sådan, det er det, jeg har ligesom min eyes on the prize på, eller sådan, der skal være noget indhold i det. Mm. Og jeg vil gerne gøre mig bedre til det. Og udvikle mig også hele tiden. Øhm. Men det er jo også svært. Jeg, tror også, jeg tænker, det må være svært for nogle af de helt store, det der med, at bliver man nogensinde tilfreds på en eller anden måde? Hvad er mm. det, man kan opnå på en eller anden måde? Fordi det er sådan, fordi det er også hele tiden kører, bliver bliver ved med at køre rundt. Ikke? Du, kan mm. du, bliver aldrig færdig. Nu har jeg lige lavet en plade, men jeg er jo ikke færdig. Nej, hvad skal nej. jeg så altså næste være? Ja, så skal jeg lave noget andet. Mm. Og hvad fanden er så det næste? Og så bliver du bare ved og ved, der er aldrig nogen som slutmål. Hvad med det der med at være med David Letterman? Jo, men det er jo fedt, at man kan krydse <laughs> nogle ting af. Det er fordi, ja. det var udtalt, at jeg bliver, om jeg skal med i David Letterman, og så hvis jeg kommer det, <laughs> så vil jeg gerne vinde en Grammy. Det var din ja, mål. Jamen, det ville jeg også gerne. Ja. Jamen, det er rigtigt. Der er helt klart, der er, der, der er selvfølgelig mål, der er jo helt klart ting, man gerne vil krydse af listen, ja. men jeg tror bare, der bliver ved med at komme et nyt bagefter det. Undremt. Altså, det er aldrig sådan, jeg tænker også, at Beyoncé, jeg tror ikke, at hun føler sig tilfreds, ja. sådan at man kunne føle, at hun må da være tilfreds. Hun ja, det. Står, hvad du mener. Der står, at øh, hvad hedder det, alt godt kommer til den, der tager så tiden til at tænke sig om. Der mm -hmm. står der ikke din pressemeddelelse for dit nye album. Hvad siger du til den? Mm, jeg ved ikke helt, altså, det er ikke mig selv, der har skrevet det. <laughs> har du godkendt det? Jeg har godkendt det, ja. Det jeg. Jamen, altså, jeg tror, at det, der ligesom menes med det, det, jeg har prøvet at formidle i det, det er ligesom, at... Øh, Altså for mig, jeg tror, det er sådan, som jeg har følt, jeg har haft det med de år, jeg har taget væk, eller at jeg ikke har været til stede på en måde i min offentlige bevidsthed. Det er ligesom, det er, jeg føler mig ligesom sådan en bølge, du ved. At man bliver nødt til at trække sig tilbage for at kunne få fuld kraft til at komme ind igen. Okay? Yeah. Og det er ligesom sådan, man kan ikke blive ved med bare at bare køre på, køre på, køre på. Man bliver nødt til nogle gange lige at trække sig og få noget fantastisk der skal ske. Og jeg har faktisk set, altså der er et interview med Lauren Hill, der sagde det efter Miseducation, hvor hun holder en, en, et foredrag på et universitet, og Hun snakker enormt meget med det, det der med også den der cirkel. Mm. Altså sådan, man bliver nødt til nogle gange, man kan ikke blive ved med bare sådan at prøve at komme op på toppen, men nogle gange bliver man nødt til lige at komme ned og lære noget nyt for mm. at kunne komme op igen. Og det er sådan totalt, sådan, det tror jeg så meget på. I hvert fald, hvis man gerne vil være artist på den måde, som jeg godt kunne tænke mig det. Mm. Øhm, jeg tror bare sådan, at nogle gange er det vigtigt at trække sig lige at tænke sig om, hvad man gerne vil. For ellers tror jeg ikke, man kan tænke klart. Altså, hvis man bare hele ja. tiden kører på. Men der er noget, der slår mig, når jeg læser det. Mm. Fordi det sådan, alt godt kommer til den, der tager sig tid til at tænke sig om. Men du er jo sådan en overthinker. Og det er jo ikke altid en positiv ting. Jeg tror at begge, alting har en god side og en dårlig side. Jeg, jeg, er både enormt glad for at være det, fordi mm. jeg føler også, at mine produkter nogle gange bliver mere gennemtænkte. Mm. Og jeg føler, at det, altså nu jeg, du kan jo se resultaterne, jeg har jo været ret heldig, og ret mange og store artister godt vil fuck med det på en eller anden mm. måde. Ikke? Så på en eller anden måde, må der jo være et eller andet i det, mm. der jeg har noget, som, som, de andre som folk, kar. som folk resonerer med på yeah. en eller anden måde. Ikke? Men du ved, for min, eget, for min egen psyke, er det jo enormt hårdt, og hele tiden, jeg bliver jo totalt træt. Jeg men jeg tænker bare tænke sådan, sådan, sådan at du ved, altså, er, er du for perfektionistisk, eller kan man være alt for perfektionistisk? Det er jo... Der må der være en det... svær balance for dig, jo. Ja, altså, jeg tror jeg ikke, Fordi jeg har Fordi du er, at... jeg, jeg tror, du typen som når du har lavet en track, så, du, så er du aldrig 100% tilfreds. Du kan Nå, altid men, for lige lave lidt faktisk på ikke. det, eller sådan har det faktisk ikke. nej, Nej, for mig er det bare meget intuitivt. Jeg kan mærke, når noget er sådan... Altså, hvis det er rigtigt, så går det i hak... Okay. Og så er det, og så er det done. Ja. Og jeg er ikke sådan, jeg har den nu, jeg er bare sådan, let's go, ud med det. Okay, Tænk, okay. hvad I vil. Jeg er fucking lige glad. Yeah. For mig er det bare sådan, skal lige føles. Det er ligesom, når du tager tøj på. Yeah. Du kan mærke, nu er den der. Du ved, det her, det, det rykker. Mm. Og så kan du mærke, hvis du tager en anden sweater på, så er det sådan, ah, den er der ikke. Okay. Sådan, er, sådan er en proces jo. Ja. Yeah. Du siger faktisk noget sejt om, øh, hvor du siger, jeg tror ikke længere på perfektion, for hvem skal være perfekt for? Jeg tror på proces og fremdrift. At lukke udviklingen op for mine lytter og for mine egne ører, så føles vi ad. Det synes jeg var rigtig sejt, tak. Fordi det er også bare en reminder til en selv på en eller anden måde. Men mm. jeg er jo også meget perfektionistisk og sådan noget øh, omkring mange ting. Og nogle gange så bliver man bare så perfektionistisk, at man aldrig kommer videre på en eller anden måde. Ja, men det er jo der, der er det farlige. Altså man kan jo godt være, jeg er jo stadig perfektionistisk med mine ting, mm. men jeg tror bare, jeg ser det bare på en anden måde. Altså sådan, hmm. Jeg ser det mere som, at jeg godt ved At jeg har meget at lære ja. Så når jeg hører min trommeproduktion, så tænker jeg ikke sådan, Oh my god uh. <laughs> ja, ja. Jeg har det mere sådan det, det er godt nok for, hvad det er ja. Det er perfekt for, hvor det er henne ja, ja. Jamen, Jeg kan godt nå at blive bedre mm. Og det tror jeg bare er en ret væsentlig Understand. ændring min Da du var i LA, så havde du også havde studiet, sådan En ret vild studie til på Dr. Dre og sådan noget, ikke? Mm. Men det var ikke ham, der gav dig Den der detox sygdom Med at tage otte år og lave det album, vel? Hvad <laughs> Nej, det er fordi, det, så vi har den der joke med Detox, jo, med Dr. Dre, Dr. Dre's album, der bare aldrig kommer. Du Nå. No. Altså sådan, du var, har han ikke udgivet album? Jo, jo, men no. du, det, det var den der, når kommer Detox. Ja, okay. Den der, og så læser bare i, og så i samme studie. Så det kan yeah, godt være, at han var sådan, hey, nu skal du høre, du skal kom kom ud af med det, yeah, når du er klar. Nej, det er vildt, hvor lidt jeg ved om hiphop og rap, i forhold til, yeah. hvor meget jeg har været tæt på det. <laughs> jeg har været Nå yeah, ja, det er jo kun godt, det tror jeg faktisk er meget øh, positivt yeah. for rapmiljøet, fordi de vil jo gerne lære noget af dig, og så må, vil du måske yeah, lære noget omkring det. Ja, det kan være, at jeg lære der, lidt mere, hvad de gør. Det er fint, det er, hvad det er jo. Hvad hedder det? Øh, um, Lad os nogle få spørgsmål, så vi ligesom Don, øh, mm -hmm. snakke lidt om, øh, om albumet. Øh, vi har snakket lidt om de her forskellige ting og sådan noget, men øh, der er sådan en italiensk by der hedder Dolce Agua. Mm -hmm. det er En meget speciel by for dig. er bare en meget speciel by for mig. Ja. Yeah. <laughs> og kærlighed og den der hey, Love sang og sådan noget. Øh, nej, hey, Love var før det. Ja, før det det var. Men ja, ja, ja. det var men, ja, ja. det. Men det er bare fordi at der snakker du om kærlighed og det gør du ja, ja. meget i din musik. Men altså hvis hvis du breaker det helt ned, ikke? Mm. Det tror jeg, du har det anderledes nu, end du har haft det, da du var yngre måske. Men hvordan har du det egentlig med kærlighed? Fordi jeg mener jo også mange gange, kærlighed, love and hate is the same shit. For eksempel mm. for at have hate, skal du have kærlighed, ellers er du ligeglad. Mm. Derfor er også mange af ens største haters, er faktisk folk, der engang har kunnet lide dig. Mm. Fordi ellers vil du ikke kunne hate, så no, du er ligeglad. Ja, ja, helt Så helt hvordan har du sådan oh, nu været det er sådan wow wow ja. oh, spørgsmål og sådan noget, men hvordan har du det generelt med kærlighed? kærlighed? For du fik jo også en kæreste meget sent første kæreste i, mm -hmm. dit, i dit liv læst jeg, mm -hmm. øhm, øh, jeg øh, måske. Det? <laughs> det var jo ganske et meget stort stort spørgsmål. Hvad øh, tænker du er den rette til at stille spørgsmål? Ja, jamen jeg ved det ikke. Jeg tror jeg har det. Jeg har det. Jeg synes det er en spændende ting. Altså spændende. Det har været spændende for mig. Det har også været spændende ikke at have, have det i så lang tid. Mm. Jeg synes, det er sådan, det var også en ting, og derfor min plade hedder It's a Process. Det har jo også været en kæmpe proces, sådan at finde ud af, hvordan man bliver, hvordan man er en kæreste, og hvem, hvem man passer godt sammen med. Det tænker jeg jo rigtig meget over også. Hvad er et godt match? Og sådan. Og, øhm, Men jeg tror, og jeg tror også, at det er sådan en ting, ligesom med, med, kreativitet, der er, ikke noget, der er ikke noget endemål. Altså det er jo mm. sådan en udvikling. Ja. Altså, det ja, ja, ja. oplever man jo også. Man kan jo også være et forhold der går rigtig godt og så går det dårligt. Altså det ting udvikler sig på en eller anden måde. du stiger i XP i gang du har et forhold til at være den final version eller den bedste version mm. på en måde eller hvad. Mm. Så hvad man gjorde godt her, eller hvad man ikke gjorde godt eller hvad der ikke gik godt her, eller et eller andet, kan man sådan ligesom måske bruge mm, yeah, til det næste. Ja, det var meget sjovt at tænke på det sådan, at alle, alle kommer med deres gaver. Altså jeg yeah. føler også det forhold, hvor jeg var rigtig ked af det, som jeg skrev sangen om. Mm. Han, jeg har jo fået rigtig mange gaver ud af det. Jeg lærte der sindssygt meget. Sådan, okay, mm. måske skal jeg ikke være sammen med en, der har tre børn yeah. næste gang. Ja, yeah. <laughs> altså, yeah, jeg forstår. Altså, så det på den måde, lærer man jo... Øh, men jeg kunne godt være sammen med en, der havde børn, fandt jeg også ud af. Altså yeah. sådan, man lærer jo sådan... Ah, okay, nu ved jeg det til næste gang Og det var jo Det er jo små minder For mig er det små Du ved perler på en snor sådan, Ej det her minder Ej det var hårdt Men det var sgu da også meget sjovt mm. og, sådan, og sådan får man jo sådan, Forhåbentlig en perlekæde I slutningen af livet ikke? Som man tænker tilbage på ja, Med oplevelser ja, ja. og ting Og sådan noget 100% Hvad hedder det Jeg vil ruste for uh, Bad at over Sang Sagde du også inden vi kommer op Wow Tak <laughs> Det er bare stemmeføringen Og hele Også videoen Og hele den måde Du lægger det på Det er det er verdensglas jo. Tak. Øh, hvorfor tror du egentlig, det er så svært at give slip og komme videre, selvom folk godt ved nogle gange, at de er i et toksisk forhold? Jeg tror meget, det, det er de drømme og forventninger, man har i det, som man er så ked af at give slip på. Altså sådan, hvis man har en mulig forestilling om, hvordan det skal blive, det svarer til, at man har glædet sig vildt meget til at komme til en fødselsdagsfest, og så bliver den aflyst, og så kan man godt bare nogle gange sådan have svært at give slip på. Jeg vil have, at det skal ske. Mm. Ej, det var et dårligt eksempel. Men jeg ved ikke, om du forstår, hvad jeg ja, for mener. Jeg forstår, hvad du mener, ja. Yeah. Altså, man kan bare være sådan, at jeg vil have det til at fungere. Jeg yeah. vil have det til at fungere. Yeah. Fordi man har gået for forset alle. Ej, hvad skulle man gøre det her? Man skulle gøre alle de her ting. Så selvom at det har været, at det måske ikke... Så har man bare sådan et billede i hovedet. Og jeg tror, jo mere man forestiller sig det, jo sværere er det at komme videre. Mm. Så hvad er det for nogle store skrækscenarier, man altid sætter sig selv op for? for hvis man nu siger, okay, hvis, jeg nu, hvis man nu ikke er sammen. Hvad er de værste, sådan der, for dig, for eksempel. Altså i et forhold? Ja. Nej, det er der, man, er, man er sådan, okay, vi har et toksisk forhold. Ja. Burde ikke være i det, men man bliver lige ved det, fordi man er bange. Man, så sætter man de der skrækscenarier op, for eksempel. Sådan noget med, at, oh, hvad nu hvis jeg... Ingen vil have mig, hvis... Eller, du ved, forstår du, mener? Øh, ja, jeg tror mere, at man er jo bange for at miste personen. Det er også, at man har brugt meget tid på en, eller ja. sådan Så det er det jo svært at skulle sige, at give slip. Mm -hmm. på den måde, og skulle aldrig ses igen. Det var også det, der er så surrealistisk nogle gange, at man kan være så meget tæt på et menneske, og så lige pludselig skal man aldrig se hinanden mere. Mm. Det synes jeg har altid har været sådan meget trippet at tænke på. Ja, der må du hellere være venner med folk. Ja, eller hvis, ligesom en normal relation, at man kan glide lidt ud af en af ja. det, og være sådan, hey, hvordan går det nok? Hey, har det <laughs> ja. godt? Men det der med, det er så definitivt slut. Ja, de har fyldt meget i ens liv, ikke? Ja, ja, lige pludselig skal man aldrig høre om de mennesker, man har hørt om mere at se. Sådan. Hvad hører det? Har det været meget godt for din musikkarriere, ja, at, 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 der har været wack uh, ting i kærlighedslivet nogle gange? Mm. Har det gjort det nemmere for dig at skrive? Nej, altså ikke rigtigt faktisk Altså jeg føler sådan, det er måske Men Jeg føler på en eller anden måde sådan, Det eneste gode ved, at jeg ikke har haft så mange kærlighedsoplevelser Det er, at jeg har haft mere tid til den musik Altså hvis jeg havde haft et forhold <laughs> Da jeg var i start 20'erne, så havde jeg nok ikke flyttet til LA yeah. Lige så frit yeah. Og hvis jeg havde, på en eller anden måde har jeg været mere tid til at fokusere på mig selv Og min karriere mm. Så tænker jeg en god ting Altså, både antiracisme og feminisme har jeg været meget optaget af. Ja. Altså, det med lighed mellem farve og køn. Mm. Det har jeg det har jeg gået lidt mere ind i. Men det rammer rigtig hårdt, den der soldier-tekst. Det er godt. Og jeg er glad for, at vi har en artist i Danmark, som kan komme ud med de ting, og andre mennesker i verden også kan opleve det. Ja, det håber jeg. Fordi det fortjener de. <laughs> Og har du været glad for modtagelsen og følelsen omkring det hele, og hvordan har du været at give slip på det og sådan noget? jamen, altså, det har, været, det har været rigtig sjovt. Altså, det har været ret trippet egentlig, fordi jeg har så travlt nu, fordi jeg er i gang med alle mulige ting med ja, ja. video videoer og sådan noget. Så på den måde har jeg ikke sådan... Jeg har jo glædet mig til de her udgivelser. Nu er jeg kun to sange ude, ikke? Men ja. jeg har jo glædet mig sindssygt meget til det. Og nu, hvor jeg så er midt i det, så kan det være sådan helt... Jeg ved, jeg, jeg, sådan, nu har jeg, jeg, skal lige prøve at med, lige tage nogle dage, hvor jeg lige kan nyde det, tror jeg. Og lige sådan prøve og har ro på at lige sige, okay, godt gået. klappe mig selv på skulderen, mm. før jeg går i gang med det næste. Altså nu er jeg allerede i gang med at tænke på det næste projekt. Og det tror jeg lidt er sådan, det skal man lige passe på med, så man ikke brænder øh... helt sammen. Øh, jamen det er jo bare et afsluttende spørgsmål. Sådan, øh, hvad der skal til at ske nu? Du siger, du laver nogle videoer, og du ved, det er jo lidt svært at performe for tiden, fordi corona. Ja, jeg planlægger nogle koncerter, for jeg tror, de åbner lidt op. Ja. Så jeg prøver at planlægge ud fra det, og så... Øh, der er masser af ting. Det, altså, det, er, det er også sjovt at have et kreativt arbejde på en eller anden måde. Der er ikke nogen begrænsninger, jeg kan jo blive ved med at udvikle nye koncepter og ting. Og ja, så kan jeg blive ved med at lave ny musik. Mm. Så jeg føler, at jeg har ret mange ting at se til lige nu, øh, som er spændende. Øh, det er fedt endelig at have et produkt, jeg kan arbejde med. Altså sådan, jeg har nogle sange, jeg kan lave noget til, hvor ja. før var det lidt svært, Altså når der ikke rigtig var noget musik at arbejde med. Jeg synes bare, det er vildt at tænke på, så mange år der går nu er du ude med det. Ja. Det må være en underlig følelse for dig. Jo, men jeg Må føler det mere en lettelse sådan, på en måde. Jo, men det er bare ikke slut. Altså, jeg har det mere som, at jeg har lagt... Du ved, ligesom hvis man skal bygge et hus, og jeg laver, så har lavet cementen. Ja, nu har jeg lavet det. Nu skal jeg begynde at bygge sten på det, ikke? Så jeg forhåbentlig får en lang karriere. Du The long vision. Men det er også det, tror, der er gode i forhold vision. til din profession, det der med, at du kan jo blive ved med at synge i den stil, du synger, til du... Altså, ja. Yeah. 50, whatever. Håber altså, jeg. sådan, du, ja, yeah. ja. Så jeg kan godt forstå, hvorfor du har den der longevity, uh, tunnel vision, du, det giver yeah. god mening. Mm -hmm. øhm. Coco, tak for din tid. Tak for, tak for sangen. <laughs> for slanken, og tak for at det gode musik, og jeg glæder mig til virkelig meget til at lytte til albumet. Allerede bragede de to sange rigtig meget øh, i går og i dag, virkelig, virkelig, virkelig meget. Øh, og så vil jeg bare sige tak til alle, der lytter med, og fedt, at vi kunne få det her i hus, øh, et eksklusivt interview. Øh, og så er det bare fedt at have dig tilbage i Danmark, du ved, sådan så at danskerne er lidt tættere på dig. Du ved. Øh, og så siger du lige til, øh, hvad det, når jeg skal giftes, ikke, skal vi lige lave en god pris på, øh, på, den <laughs> yeah. på, på performance, ikke? <laughs> Hvad det? Tak, folk, Og til folk, der lytter med, husk, at I kan tilføje den der playlist, vi laver til jeres øh, musikanlæg, og at øh, jeg ja, bare deler podcasten til folk, øh, til nogle venner, som har lidt på hjertet, fordi at det er ikke bare sådan noget overskriftspodcast, vi laver, og short format, men vi taler om alt muligt. Mm -hmm. Og øh, enige og uenige, på mange forskellige måder. <laughs> men øh, tak for, for, at I lytter med, og tak til dig.